Godmorgen og god fredag, god weekend. Jeg uploader alligevel. Min mor, den her gider altså ikke at uploade nu. Klokken er 7. Jeg vil sænke gerne, så jeg kan sove en time mere. Helt smadret og høfeber. Ligesom sove i et drivhus. Det er ligesom at sove i sådan et fugtigt, varmt drivhus. Med en masse planter, man ikke kan tåle. Så jeg glæder mig til oktober. Når det bliver efterår. Så det er så bedre, det er koldt, koldt det sted på det her. Så må bare komme igennem weekenden, det er fredag. Og komme så glo i weekenden. Jeg har fået min YouTube-penge. Så jeg har penge til det der kæmpe afdrag. 2.700. Så jeg kan altså ikke bruge de penge her i weekenden. Jeg kan ikke gå i byen. Jeg kan ikke købe noget. Så bare sidde og vente, til det bliver mandag, så må jeg vente, til det bliver onsdag. Det bliver onsdag, må jeg vente, til det bliver torsdag. Og så må torsdag, må jeg vente, til det bliver fredag om en uge. Om en uge betaler jeg det her. Så det er også mit liv, der går og spilder mit liv med det her. Med at gå og afdrage gæld og sådan noget. Det er lidt over til tid, og så har jeg gjort mange år. Så jeg må forsøge at hygge mig. Så jeg vil lige op. Skal vi se, om jeg kan ligge og sove en time mere. Eller ikke sove, jeg bare ligge og ligge halvanden time mere. Kommer hen lige, eller så.